Vi har her en stamform til 2 bjørnearter, som vi ikke lige ved, hvad hedder. Men stamformen kan blive udsat for en geografisk adskillelse. For eksempel kunne nogle af bjørnene leve i Canada, og så kunne nogle af dem vandre til Grønland, eller et sted, hvor der er lidt mere is. Hvilket jo resulterer i, at der er en miljøændring. De lever i 2 forskellige miljøer. Og mutationer, som sker hele tiden, kan være med til at fremme nogle fordele hos de bjørne, der nu har bosat sig i 2 forskellige miljøer. For eksempel kan en bjørn mutere, eller nogle bjørn mutere og begynde at danne hvid pels. Og via selektion, så bliver de her bjørne altså valgt fra, eller valgt til, eller man siger jo nok, at de bjørne, hvis pels ikke ændrer, eller hvis pels ikke muterer, vil blive valgt fra gennem selektion og kønnet formering. Og når så bjørnen, når der har været tilstrækkelig nok selektion og mutation, så til sidst så vil der være dannet en ny genpulje, som er anderledes fra stamformen, og det vil være med til at skabe en ny art. Eller så vil en ny art være det.